Jeg har altid elsket at gemme mig bag fiktion. Jeg synes, det er rigtig dejligt at sådan drømme mig ind i en verden om noget, der ikke handler om mig. Det kan man bare ikke med det her. Jeg hedder Rosalinde Mønster. Jeg er skuespiller, og jeg har skrevet den her bog, Min fars stemme. Rosalinde, vi skal tale om din nye bog, Min fars stemme. Bogen handler jo om dit forhold til din far, Søren Spanning, som rigtig mange mennesker kender. Og du foreslog, at vi skulle mødes ved Bispebjerg Hospital, som er i baggrunden. Ja, det var blandt andet fordi, at min far var indlagt her. Og jeg synes, det er en meget smuk have. Jeg synes, det er et dejligt hospital på den måde, man rent faktisk har lyst til at være her. Hvad er det, der sætter hele forløbet med din far i gang? Jeg var i New York alene, og jeg skulle være der 3 uger mere. Og så ringer min mor, fordi at min far er blevet indlagt på Rigshospitalet. Min mor er meget sådan, jeg synes, du skal komme hjem. Du skal ikke blive bange. Alt er fint. Han har det godt. Han skal bare have noget ekstra hjælp til at få luft, men jeg synes, du skal komme nu. Så jeg tager hjem. Og samme nat, som jeg er i flyveren, der får han sådan en blodprop, så jeg når aldrig at snakke med ham. Og der kommer han så i koma? Ja, han bliver lagt i kunstig koma, så han så ikke vågner op af. Altid bliver opløst. Det er som om, man bliver klippet lidt ud af verden og sat ind i den her hospitals hverdag. Og så er der også sindssygt meget chok involveret, som jo også er med til at lave hele den her mærkelige følelse af, at man går rundt i sådan en døs på de her hvide gange. Og bekymrer sig og venter, og uden at vide, hvad man måske venter på. Ikke? Mm. Han var virkelig et menneske, der betød rigtig meget for mig, og som jeg brugte meget i mit liv. Så det der med, at han var væk, var enormt uhyggeligt. Han var måske det mest nærværende menneske, jeg nogensinde har mødt. Og pludselig så var han bare væk. Ikke? Det bogen gerne vil, blandt andet, er at snakke om, hvordan vi forholder os til, at nogen vi elsker forandrer sig. Og hvordan vi forholder os til at se, at nogen vi elsker forfalder. Og derfor kan man sige, at fortiden og min barndom er jo et referencepunkt i forhold til det billede, jeg har af min far. Til den måde, man er i familie på, har man nogle meget sådan, stærke myter om hinanden. Og om, hvem man også er sammen. Og det er jo sådan noget, der virkelig bliver udfordret, når nogen bliver syge. Og også den syges, kan man sige, selvforståelse bliver virkelig sat på prøve. Men du er jo skuespiller. Du skriver også manuskripter, alt sammen i et fiktivt univers. Hvad har det egentlig været for en oplevelse at skulle træde ind i en anden verden? Det er jo grænseoverskridende. Det er grænseoverskridende. Altså, jeg har altid elsket at gemme mig bag fiktion. Jeg synes, det er rigtig dejligt at sådan drømme mig ind i en verden om noget, der ikke handler om mig. Ikke? Og det kan man bare ikke med det her. Jeg har forsøgt at være her ærlig, og det er jo ikke altid, man kan det, fordi det er svært nogle gange at gennemskue sit eget blik på sig selv. Men jeg har prøvet at være så ærlig som muligt over omkring de her komplekse følelser. Nogle ting bliver man nødt til at fiktionalisere, eller man bliver i hvert fald nødt til at give det et sprog, så det, som det kan leve i, så det ikke bliver skrevet en til en. Men bortset fra det, er der ikke mange steder sådan at flygte væk i, når man sidder og skriver noget om sig selv. Og i hvert fald ikke, hvis man ønsker, at det skal være ærligt. Så det er grænseoverskridende, at der er mange gange, hvor jeg har lyst til at droppe det. Jeg tænker, ej, nu skriver jeg altså bare en sci-fi roman i stedet for, fordi man har lyst til, du ved, at blive væk i noget. Ikke? Jeg vil ønske, han kunne læse den. Jeg tror, han ville synes, det var rigtig sjovt altså, at læse den. Hvad vil du sådan ønske? Håbe, at din far havde tænkt om din bog? Håbe, at altså, han føler sig set i den, og at han kan genkende sig selv.
og at han også kan grine lidt over, og måske være glad for, at alle de røverhistorier, han har fortalt mig, bliver givet videre. Ja, fordi dem er der også mange af. Man kan i den grad fornemme altså din fars stemme,